Hej, i dag har jeg Dan med. Hej. Vi skal unboxe noget påskeslik. Det er helt vildt lækkert. Så lad os unboxe den her. Bare flæk det hele. Kan du åbne den? Jeg så den åbne den, og jeg ved ikke. Skal jeg hjælpe dig? Ja, fuck det. Simpelthen den. Hvor bliver de lille? Ja, det er sådan Nej, de kan være større. Det er sådan nogle armbånd. Det er sådan et armbånd, som man kan tage på armen, og så kan man spise det, når man har lyst til det. Jeg får rigtigt, jeg synes altså, de plejer at være større. Så har vi en hel masse chokolade. Hvad mere? Så har vi også en chokolademønt. Det er også mega lækkert. Vi har også det her. Har du fået en høne? Jeg har fået en skumfidus. Har jeg også. Du har fået en høne her. Og så har vi fået en høne og en rabbit, der prøver at lave et kætteræg. Eller en har. Det er også rabbit. Det er også chokolade. Ja. Så har vi fået en sutflaske. Hvor der er sådan en masse små slik indeni. Det er vist noget, man kan tage den her af. Der er nogen, der klipper hul i toppen af sutflasken. Og så kan man sådan gå og drikke sin slik. Det synes jeg skal prøves i den her video. Så surt. Wow, det er langt. Så surt slik. Slik rejbønnen er så lang. Så er det her så det sidste. Det er en masse påskeskum. Det er også ret lækkert. Jeg synes, vi skal starte med den her. Hvilken vil du have den? Jeg tager bare den der. Okay. Jeg har fået ørerne. Skål. Lidt nummer i chokolade. Ja. Det er lækkert. Hvordan tror du, den smager i forhold til hønen? Jeg tror også, filmen er lidt misundelig. Ja. Og Røde, vi gav mig noget til hende. Jeg synes nummer 2 stykke var bedre end nummer 1. Ja. Det var meget mere. Ja. Nummer 2 stykker er stadig lækker. Ja. Skal vi så lige prøve sådan en kugle her? Jo. Skal vi så prøve at klippe den her af? Det kan vi godt. Så skal man være lidt forsigtig. Sakse kan nemlig godt være lidt farligt. Nej, det skal du klippe her af. Tror vi det nok? Det prøver vi. Det tror jeg. De er så lille. Og så kan de komme ud let som ingenting. Jeg har smagt den her. De er ret hårde. De knaser i hvert fald godt for tænderne. Ja. Skal du flere? Ja, man skal ikke spise for mange gange. Skal vi så smage sådan en skum her? Det synes jeg, det er god idé. Så tager vi så en af hver. Det er med appelsin og ferskensmag. En gul her med hul i. Det må være appelsinen. De dufter ret godt. Mm. Skal vi spise den gule først? Okay, det er gul først. Ja. Og hvide bagefter. Den er meget sur. Den er sur. Ja, sur men god. Jeg synes ikke, den er sur. Jeg kan ikke smage det sur. Sur. Skal vi spise den hvide? Ja, lad os gøre det. Jeg synes, den smager det samme. Ja. Mere vanilje over det. Ja. Nu er vi nået til armbåndet. Men Vi putter det her i. tabte de noget? Nej, den der var lige ved at flyve på gulvet. Skal vi tage en af hver, eller? Ja. Er der er en enkelt grøn? Jeg har også en grøn. Okay. Der er 4 forskellige farver. Blå, rød, grøn og gul. Ja. Eller hvid. Hvad er den? Hvad synes du, den er? Jeg synes, den er hvid, og den anden er grøn. Vi starter med blå. Ja.
Hvad smager de af? Det smager bare lækkert. Jeg kan ikke beskrive, hvad de smager af. Hov. Mentorsagtigt. Den her 20-star med den lige så her får det en til. Ja, har vi sådan en her. Ja. Vi har sådan en rød her. Nej, det skal vi ikke. Nå, undskyld. Vi gør også rigtig meget. Sanguine. Hvad tror du, den smager af? Hvad er grønt? Æble. Ja, det tror jeg. Pære. Pære og æble. Jeg synes, den er lidt sur. Hvad synes du, den smagte af? Det er lidt gerne. Og hvid. Den er meget neutral. Den smager simpelthen ikke. Vanilje. Så tager vi sådan en her. Det er slik. Elsker Mikkel. Nej! Kan du egentlig lide den, Sanne? Ja. Jeg hader det. Det er dit favoritslik. Jeg hader det. For jeg skyld er ude. Det smager godt. Næste. Skumfidus, det er altid godt. Ja. Bare bedre end det her andet noget. Jeg synes, det her det var den bedste i pakken. Hvad synes du var den bedste i pakken? Chokolade. Hvad for noget af chokoladen? Hvad skal vi lave? Jamen, du må have en favoritchokolade. Smager det samme. Bare chokolade. Vi vil sige rigtig mange tak for I ser med. Og rigtig mange tak, fordi tak for at være med. Det var sjovt at være med. Hej. Og så skal vi lige huske at ønske dem alle sammen en rigtig god påske. Ja, og husk at give et like. Lige hernede. Ja, og husk at subscribe, hvis ikke du har gjort det. Så du altid kan følge med, når Mikkel laver nye awesome videoer. Ja. Hej hej! Hej.